Det at være undervejs. Undervejs gennem livet. Det er en bevægelse. Driften efter at samle elementer. Anlægge dem i en helhed. Alting flyder. Man ordner detaljerne. Formulerer sig gennem kaos. Det perfekte ligger i det uperfekte. En bevægelse, hvor i det færdige er uinteressant, endog smerteligt. Selve processen, det at være undervejs, udgør det perfekte. Jeg vågner som alle andre morgener med en grim smag i munden. Smagen af lykke. Jeg ser mig i spejlet, selvom det virker overflødigt, da det egentlig rager mig, hvad jeg ser. Kåben sidder som den skal, løst og ligegyldigt. Ligegyldighed. En generel tendens, der præger mit liv, præger min morgen. Jeg er ikke personen, der går op i nystrøget skjorte eller dyrt slips. Tværtimod. Jeg er en klam fyr. En klam fyr med hang til skivebrændt jazz. Aften i går. En aften som så mange andre. Lidt for mange bajer og alt for mange smøger. Alligevel er det første jeg tænker på, om der stadig er flere i parken, som jeg kan smide i kæften mellem mine gule tænder. Jeg har brug for nikotin, på samme måde som mælksjunkien har brug for metadon. Alting flyder inde i mig, og jeg begynder at mærke brækfornemmelsen. Kæft, hvor har jeg brug for den perfekte kur. Som andre morgener er det den sorte suppe, der er det perfekte middel. En færdig kaffe er perfekt for mig. At åbne noget af en begyndelse. En begyndelse på en proces. Et forløb. Man udfører handlinger. Er virksom. Søger mod et mål. Man arbejder ud fra forestillinger om det fuldkomne. Men der findes ikke kendsgerninger. Kun fortolkninger. Det er individet selv, der fortolker definitionen af det perfekte. Heraf er individets mening naturligvis bedre end alle andres. Processen må ikke begrænse sig tid. Ej heller utålmodighed. Det handler om sans for akkuratesse, nøjagtighed. Varmen afmåles efter intuition. Ved enhver rotation opstår der varme. Det perfekte defineres i øjeblikket, i situationen. Lykken beror på det at være undervejs. Pulveret fra dåsen rører i koppen. Mængden er ligegyldig, så længe kaffen er sort. Jeg laver kaffen ud fra det faktum, at jeg har tøven. Kaffen er den bedste måde at komme sig oven på en aften som i går. Om andre kan lide min kaffe, er jeg ligeglad med.
Det er sådan, jeg vil have den. Så jeg kan nyde min morgenmedicin og drikke den i skæret fra den åndssvage morgensol, der rammer mine øjne. Jeg er nu tilbage og klar til endnu en aften med bajer og smøger. Fandens god kaffe. Fandens god kaffe.